Hej, i dag vil jeg gerne lige vise, hvordan man analyserer et par uldblebukser. Fordi det kan da godt være mange forskellige måder at gøre. Og jeg har af bitter erfaring krympet op til flere par uldblebukser, indtil jeg fandt ud af en rigtig god måde, og virkelig en super idiotsikker måde til at analysere sine uldblebukser, så det ikke filter eller krymper. Og jeg har lige baby med her, hun synes ikke det er så fedt at skulle være tilskuer. Men vi har, du skal huske en balje, noget fast lanolin bruger jeg, Urtegården, det synes jeg er bedst. Noget uldvaskemiddel og en lille ske til at dosere med. Et glas til at blande lanolinen og uldvasken i. Det kommer til senere. Dine blebukser, jeg har vasket dem først i hånden, bare sådan en sådan lidt lunken håndvask. Og så et viskestykke til at holde om den her på, når der kommer kogende vand i. Du skal også bruge noget kogende vand, men det har jeg lige sat væk, fordi der er jo en baby ved bordet, så det tænker jeg, det er godt gjort. Du starter med at hælde noget lunken vand i din balje. Måske lidt på den kølige side faktisk. Så det gør jeg lige. Godt, så har jeg mit håndlunkende vand her. Det er lidt kølige vand. Og så blander jeg en blanding her. Nu skal jeg selvfølgelig bruge min anden hånd, så det er sådan lidt kompliceret her. Og der hælder jeg en teskefuld, altså en lille teskefuld sæbe i, for at opløse lanolinen. Og så sådan en finger. Ja, nu skal jeg jo selvfølgelig lige kunne vise. Sådan en fingerklump. Man må faktisk godt måske komme lidt mere i. En klump lanolin der. Og så en lille squat af den her. Det gør jeg lige, når jeg slukker kameraet. Det skal begge dele skal ned i det her glas, og så kogende vand i. Og så lad det stå 10 minutter, før du ryster det. Så bliver det helt fuldstændig opløst og er klar til at putte ned i det her vand. Det gør jeg lige. Sådan, nu kan man se, hvordan lanolinen den bliver opløst i det kogende vand med den her lille bitte squat uldvask. Når jeg så lige har ladet det stå lidt, så gør jeg det, at jeg lige ryster for at få det opløst helt. Husk et viskestykke omkring, fordi nogle gange hvis slået ikke slutter helt tæt, så får du altså lidt kogende vand på fingrene. Og man kan se nu, at det er blevet til sådan en hvid blanding. Det vil sige, at sæben og det kogende vand og lanolinen, det har blandet sig. Så åbner jeg lige det her. Sådan, nu har jeg åbnet min lanolin blanding her. Så skal det sådan set bare hældes over. Så hælder jeg det over i det lunkne vand. Og det er sådan lidt på den kølige side, det vil sige, at det bliver ikke særlig meget varmere nu. Jeg ved ikke, om man kan se det rigtigt, men der kommer ligesom sådan en hvid, det bliver sådan en mælkehvid blanding, der kommer ned i her. Og så lægger jeg bare mine bukser ned i. Og jeg kan sagtens have hænderne ned i. Og jeg kan også sagtens kramme bukserne lidt, fordi det er ikke så varmt vandet. Så bukserne de filter ikke. Så man skal ikke passe helt så meget på, som hvis man bruger super varmt vand. Så lader man den bare ligge en halv time. Det er fint. Og jeg har vendt vrangen ud på de her bukser, fordi det er jo sådan set vigtigst, at lanolinen den kommer ind på indersiden. Man kan eventuelt gøre det 2 gange, men jeg synes egentlig 1 gang, det plejer at virke fint. Og det var sådan set det. Så lægger du dem bare til at kramme dem. Når der er gået en halv time, så krammer vandet ud af dem og lægger dem på et håndklæde til tørre. Og så har du dejlige vandtætte blebukser.